Så det er eminent, det er virkelig eminent. Og tusind tak også, fordi vi kan få lov at dele vores inderste, allerinderste tanker med jer alle sammen. Det betyder alt. Del dine tanker med os. Den frost klare luft for vinden til at stå stille. Solen kigger frem, som om at den har noget at fortælle. Som om den livet sender sin besked. Og vi må glemme, at vi er en lille del af en stor helhed. Nogle siger, vi rører ved elementerne. Ødelægger vores hjem, kan vi overhovedet forhindre det. Naturen er under pres, kloden har det varmt. Det er roligt, når det er os selv, der går hen og bliver udrammet. Se i dag, så mangler vi ind. Men kan vi se ud over en næste tid? Eller bliver det først, når sidste fisk er fanget? Sidste mark er høstet, når sidste skov er fjernet. Sidste sø forgiftet. Bliver det virkelig først, det er i allersidste? Det går for os mennesker, at vi ikke kan spise pæn. Nej, vi kan ikke lade det ske. Så vidt jeg ved, er der stadig ikke nogen planet B. I stedet for at fælde, kunne man plante træ. I stedet for kun at tage, kunne vi give tilbage. Hvordan forklarer de fremtidige generationer, der var travlt med at diskutere bagateller og tage millioner? Og hvordan får man alle med? Der er stadig mennesker derude, der aldrig har haft adgang til ren vand og mad. Jeg ved det ikke, men ting tager tid, og hvis det hele ikke bare skal slutte, må vi starte et sted. Aldrig stop festen! Temaet skal bare ændres. Vi kunne gå for os, blive ved med at bevæge os. Noget spiger, et frø bliver til flere. Der er noget, der gror hen. Noget vibrerer, han kan mærke det. Jeg tror, det er håb, der skal inspirere. Jeg ved det ikke, hvor jeg starter. Men jeg tror på os, så går man gerne. Ja, ja. Ja, ja. Jeg tror på os, så går man gerne. Jeg tror, det er håb, der skal inspirere. Jeg ved det ikke, hvor jeg skal.